Star Lounge Video. Sanctuary. Der er super lækkert at være her. Der er palmer, og man kan tænde noget ild og sidde her og chille og få en lille smule sol nogle gange. Men der er en masse træer, som skygger for den meste person. Der er dejligt køkken og bare chill at være her. Og allerfedest er, at vi har små fishies. Vi har valgt, de hedder kapper på dansk, tror jeg, de hedder, ikke? Jeg er ikke helt sikker. Koi fish. Det ligger lige om bagved, så det er super lækkert at komme herud bag i, og der er lidt skygge, og så er der noget ild, og kommer og kigger ind på fisken. Ej, det er super lækkert. Hvis vi går videre den her vej, har vi hele vores barbecue-område med en dejlig stor barbecue. Vasker det hele, så det er lige køkken i sig selv. Dejlig stor barbecue, kom med. Og en fire pit, hvor vi kan tænde op om aftenen, så den bliver ild, vi kan sidde rundt om, og vi kan vaske noget henover, hvis man har lyst til det. Men det er i hvert fald hele barbecue-området, det her. Det, der er mest fantastisk, det er selvfølgelig udsigten, som er helt fantastisk.
mørkt her. Der er lyset i en by. De sidder med en god steak og barbecue steak. Få noget mad sammen med nogle venner og chill. De sidder ved ilden. Fantastisk. The master bedroom. My hangout. God seng. God seng. Det er der ikke nogen, der finder, hvad den er. Men dejligt vejr, så jeg har masser af plads her til at øve og danse uden tøj på. En af mine andre yndlingsting, jeg godt kan lide at lave herinde, det er, at hvis jeg kommer herover, det er, at jeg har bare mit eget lille setup her, hvis jeg får nogle idéer til musik og så videre, så kan jeg lige få mine beats på og slå noget ind. Selvfølgelig er det dejligt at lægge tv, hvor jeg kan ligge i min seng, og en fantastisk udsigt. Det er ikke mindst om aftenen at ligge her og kigge ud over, hvis I kan se dernede, der ligger downtown LA. Og ikke mindst om aftenen at ligge her og kigge ud over hele byen. Helt fantastisk. Men ikke mindst om morgenen, jeg får en solopgang. Virkelig solopgang, så får jeg også solen i gang. Så fantastisk. Dejlig værds. Toiletter. Så det jeg elsker mest herinde, fordi jeg er en af de der fyre, der godt kan lide at tage gå i badekar. Det kan jeg godt lide. Det er mange, som står lidt, men jeg elsker at gå i badekar. Så hopper vi herned i. Og så lægger vi ind. Men det er nok ikke så galt, vel? Men det der er rigtig ulækkert, det er, at hvis man kigger derop, så er der sådan et rigtig ulækkert loft, som man faktisk kan ligge og kigge på sig selv. Og jo, det er jo skide sjovt, hvis man har en her, så er det faktisk rigtig sjovt, men når man ligger alene her, så er det sgu ikke så sjovt at ligge og glo på sig selv. Men nevertheless, det er der, og det bliver man nødt til. Så ja, det er et dejligt stort bad til mig, og jeg skal jo selvfølgelig have to flasker, det er meget vigtigt. En til den ene hånd, og en til den anden hånd, ikke? Så står man sådan der. Toilet har brug for vin, det har I set før, det fungerer, og det behøver I ikke at se. Lad mig tage med ned og se det største udendørsområde vi har, som er vores pool. Som jeg sagde, så er der nogle helt fantastiske udendørsområder, som er de ting, jeg elsker mest ved det her hus. Kom med ned og se vores pool, og selvfølgelig har vi pool og jacuzzi. Så igen. Dagbyen. Så velkommen. Når man er blevet rigtig træt. Oh shit. Så ligger man her, ikke? Det ser rigtig behageligt ud. Det er også rigtig behageligt. Og så ligger man her. Sådan. Lige der solen. Den er super fed. Jeg elsker den, jeg bruger den hver aften, der ligger jeg i solen. Så. Men ja, det er super lækkert at være herude. Og hvis man ikke føler, at man har fået motion nok, når man har været på studierne, eller på arbejde, eller på sat, eller hvad man har været ude og lave, så kan man tage her bag. Så kan man jogge. Hvis man føler, at man ligesom ikke har fået nok motion, eller tage en hurtig lille tur. Jeg har ikke vist jer hele huset. Jeg har vist jer måske halvdelen af det. Hvis jeg viser det hele, så tager det for lang tid. Men jeg har vist jer nogle af de fede ting i hvert fald på det her hus. Og nogle af de ting, som jeg synes er rigtig lækre. Så det var mit hus, og tusind tak fordi I fik med. Og husk at følge med i min blog fremover, hvis I har lyst. Hvis I ikke har lyst, så er det selvfølgelig værd med det. Men i hvert fald er det rigtig godt. Og igen, åben invitation, hvis I er i byen. Så er I velkommen. Peace. Star Lounge Video.